Hvad kan Foodinfo? Det vil jeg prøve at vise dig med nogle eksempler fra den virkelige verden. Vi startede med at fokusere på etiketter til mærkning af færdigpakkede varer, men det er nu blevet udvidet til, at vi mere eller mindre kan printe på alt, hvad man kan printe på, og lave layouts, der passer til alt fra bittesmå labels til plakater. På billederne ser du først et brødskilt printet på et fortrykt skilt fra Valsemøllen. Så er der en brunkageetiket fra Brødsnedkeren i Humlebæk, og en stak produktark, som man for eksempel kan printe ud til kunder, der ønsker produktinfo med hjem, og til sidst en lille tilbudsplakat. Ingrediensliste og næringsberegning er automatisk dannet ud fra dine opskrifter, og dine labels er altid lige så up-to-date som de data, vi får fra leverandørerne. Det er faktisk det, der for alvor gør det her smart. I bageriet er der masser af hjælp at hente fra Foodinfo. Alene det at have sine opskrifter samlet på en tablet er et stort skridt. Når man så tilføjer muligheden for at strukturere opskrifterne i deres enkelte dele og skalere dem op og ned frit efter den ønskede produktion, så har man et virkelig effektivt værktøj i bageriet. Og man undgår regnefejl. I butikken får du mulighed for at klæde dine ansatte på til at yde den helt rigtige kundeservice. Kunder bliver mere og mere fokuseret på sundhed og dermed indholdet af de varer, de køber. De mange spørgsmål, de stiller, dem kan dine medarbejdere nu svare på. Du giver altså kunden muligheden for både at få håndværkskvalitet og information som på de industrielle produkter, og det bliver mere tilfredsstillende at arbejde i butikken. Med tilkøbsmodulet In-Store Display kan kunderne selv gå hen til en skærm eller tablet og orientere sig om produkterne. Kunden kan fx let se, hvilke produkter hun kan tåle, hvis hun er allergisk over for det ene eller det andet. Vi planlægger forskellige udvidelser af konceptet, så det vil blive muligt at give endnu mere information gennem systemet, f.eks. rettet mod mere salg. Med tilkøbsmodulet Kalkulation kan mester lave en detaljeret kalkulation på sine produkter og arbejde med at optimere omkostningerne. Når en opskrift er indtastet og priserne på ingredienserne er kendt, så laver systemet helt automatisk kalkulationen. Foodinfo kører på alle større platforme, dvs. PC og Mac, iPad og Android tablets og iPhone og Android smartphones. Så der er rigtig gode chancer for, at du allerede har nogle af de enheder, du gerne vil køre det på. Det var et lille hurtigt overblik over Foodinfo. Husk, du kan altid oprette en gratis prøvekonto og teste det af i ro og mag i 2 måneder. Og vi står til rådighed med hjælp og vejledning til at komme i gang. Du skal bare skrive eller ringe. Vi håber, du vil med på Foodinfo-holdet.